armen. Jeg skal passe på, at du får kræfter her. Kan jeg sige det på. Pas på, at du ikke bliver smittet. Er du for lille, hva'? Har du spist for meget slik i weekenden? Nå, lille lort. Hvorfor er du så lille, hva'? Hvor fast der er? Den der trøje, den er virkelig grim. Så blomster på her. Jeg kan slet ikke tage det. Fri. Jeg skal tage først. Ja. Jeg købte det. Tror du skal have? Har du nogle penge med mig? Ved du godt, din cancerven er død? Har du set det i avisen? Det er over det hele i avisen. Gå hjem til din mor. Jeg er hjemme.